Du lytter til spillet. Velkommen til spillet. Jeg hedder Tav Mau, og i dagens episode har jeg fået mig en snak med Cameron, i anledning af, at hans debut-EP, ham der se for nylig, har opnået guldstatus. Men der er meget mere end det at snakke om, så lad os komme direkte ind i det. Lad os komme i gang med dagens episode. Mm, mm, mm. Ah, Sandsynligt. Ham der se, nummer 1. Hvad er så, man skal bruge? Velkommen til. Jo tak, jo tak. Jamen, jeg har jo fået dig ind her i dag, fordi øh, hvad har det? Ja, vores historie, den er jo... Det er svært at fortælle din historie, uden at fortælle min historie. Ja. Det er svært at fortælle min historie, uden at fortælle <laughs> din historie. Lige præcis. Vi er en del af hinanden. Det er det. Så jeg tænkte, hvad, hvad hvad mere rigtigt, end at få dig ind her i starten af... af nu har jeg fået en podcast. Jeg har fået lov til at tale lidt direkte til folket. Og, øh, og så tænkte jeg, lad os lige fortælle folket lidt om, hvor du kommer fra kunstnerisk. Mm -hmm. Og også sådan menneskeligt, bare sådan så at... At øh, folk de kan komme måske en lille smule tættere på, øh, på den del af dig som kunstner, som jeg kender til, som jeg synes er mega spændende. Selvfølgelig min bror, selvfølgelig. Jamen jeg ved ikke, hvad hvor jeg skal starte fra faktisk. Uh... Jamen vi kan starte med at sige tillykke med ham der se EP'en fra 2016, lige lige gået guld. Tillykke til os min bror. Tillykke til os. <laughs> tillykke til os. os. Vi, får lige. vi får lige sådan en her. Gang, gang, gang. Sådan der. Ja. <laughs> 100 procent. Ja ja albumguld øh, på en eller anden måde i sig EP guld. EP e e hedder det det? Var det ikke det vi kaldte det dengang? Jeg ved det faktisk ikke for men jeg tror, sådan som jeg har forstået det ud fra ligesom det her med branchen mm. og IFP og vores alle de andre gode brancheorganisationsvenner, vi har, øh, <laughs> hvad hedder det? Der er, jeg har forstået det sådan at der faktisk ikke findes et EP format, så okay. det er også derfor at det har jeg har taget noget tid for EP-når i går sådan en guld, fordi den skal gå albumguld. Ja, lige præcis. Den, øh, lige præcis. Men, uh, men, big up til selv. Ja, og big, big up til dig. Også, big up Mest dig. Til, til dig. Til dig fra mig. Det er ikke skrive med dig, uh, det ved du. Men ja, før vi når hen til der, øh, fordi der gik jo, der gik jo, der, alting kræver tålmodighed, alting kræver tid, og der gik jo noget tid, før at, øh, at du kunne lave ham der se i mm -hmm. og øh, så lad os, lige tage folk, lad os lige tage folk helt tilbage, fordi dengang vi, skal vi mødte vi hinanden. For, ja, skal vi starte fra ja, scratch? Ja, det synes jeg, det synes okay. jeg, lad os gå helt tilbage til dengang, hvor dansk urban musik det var grime ja. det var ligesom i medierne der kendte man det meget som de her unge drenge fra Nørrebro der mm. lavede den her ja grime musik sådan gademusik og i den periode der var jeg jeg var også rigtig glad for grime og synes i det hele taget at ligesom dansk mm. urban musik havde brug for en saltvandsindsprøjtning og sådan noget ja. Og, øh, og der er det så, at øh, jeg finder en øh, musikvideo på YouTube, ja. lavet af en af de bedste dansk rap-musikvideo-mænd nogensinde gennem tiderne. Alexander Vibrand. <laughs> Legenden ham Legenden. selv. Legenden. Skud ham. Og der ser jeg jo dig og Danny, der mm. er helt varm I går rundt på gaderne i København ja. og jeg jeres navn <laughs> og fortæller folk, hvordan spillet skal brækkes ned og Lige præcis. i en legendarisk undergrundsvideo. Ja. Øh, og hvad hedder det... Ja, så lad os tage folk lidt tilbage til den gang, fordi... Mm. Øh, allerede den gang, der føler jeg, at selvom at Danny og dig var meget unge... Mm. Fordi I har jo været... Hvad har I, hvor gammel har I været? Jeg bevistede? tror, jeg har været måske, måske 12-13, og han har måske været ja, 13-14. Det, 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 ja, det er jo var, det. var Virkelig tidligt, så var I... I var faktisk utroligt stilbevidste, vil jeg sige. Altså, at ligesom... Når vi havde samtaler omkring, hvad er det for noget musik, I gerne vil lave, og... Mm. Så følte jeg, at jeg kunne have samtaler med jer på, altså ikke på et voksent niveau ja, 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 men jeg altså, godt, hvad du mener, på mange ja, ja. måder ikke på et voksent niveau hvor at, at det var ikke sådan at det samarbejde vi gik i gang med dengang det var et eller andet ligesom du var nu skulle jeg komme og putte jer på en rap-skole. rapskole eller sådan noget. Nej, så I var jeg. artister, føler jeg. Ja. det, var, det, det var, det, var, ligesom en eller anden usagt kontrakt, vi havde om, at ligesom, Lige præcis. I blev behandlet som de andre voksne artister i huset, selvom I var ja. 13 år eller sådan noget. Lige præcis. Jeg tror, vi var meget ubevidst bevidst, hvis man kan sige det sådan. Vi var ja. ubevidst bevidst omkring, hvilken form for musik vi ville lave. Fordi vi kunne ikke... I den unge alder havde vi ikke mulighed for ligesom at kunne beskrive, hvad, hvad, vi gerne ville lave, men du var også meget god til den, i den tid jo til at, ligesom at til at løbe med os og så ligesom at støtte op omkring det, vi... Du, du, du giv det retning. Lige præcis. Giv det en retning. Du ved, vi vidste godt, hvor, hvor vi ville hen, men vi havde ikke ressourcerne ja, på det, det tidspunkt. Det. Men hvad var det, der... Altså, hvad var det... fordi på en eller anden måde, så følte jeg, at det var... Altså, øh, i den tidlige tid, der kunne I jo også godt lide old school hiphop ja, ja, og, og midten midt hiphop og, alt det, og, ja. rap med bars og alle de her ting. Det har der, Altså, igennem der sådan noget, men... Men, men det var som om, at der var et eller andet der trykkede på for at finde noget nyt på en eller anden måde eller sådan, sådan, det var som om at vi havde sådan en, at vi vil gerne finde en lyd og, og der synes jeg at I var meget stilbevidste selv mm -hmm. altså til ligesom hvad lyttede I til dengang for eksempel altså der fordi der må være et eller andet der har fået jer til at finde på de finde den stilbevidsthed. Jeg har let efter et eller andet, du ved, og, ja. og vi så jo også mange videoer, når vi var i studiet, så, ja. så vi så videoer sammen, hvad vi følte og ja. sådan noget, ikke med freestyle, så hvad vi så eller sådan. Men hvad var det, der var varmt dengang i 11, som gjorde, at du kom til at lave det musik, du lavede der helt i starten? Mm. Du ved, jeg er Danmarks største fan af Ekon det har jeg altid mm. været, ikke? Mm. <laughs> Men øh, jeg tror, jeg, jeg tror, det har været, det har måske været mere sådan en ting, der det har ikke været noget, jeg bevidst har taget til mig. Det er bare noget, jeg er vokset op med. Det er noget, ja. ligesom, der har, det sidder så dybt i mig lige præcis med ham der. Ikke? Ja, ja. Men, og Men, ja, men med hensyn til... Øh hvad vi lyttede til mig? Nu var jeg siddet og tænker tilbage, ikke? Det? Altså... Så <laughs> ja, det er lang tid siden Det er siden lang tid nu. siden, ikke? Det er lige 10 år siden efterhånden. Men vi lavede... Altså, på et tidspunkt, dit første solonummer... Mm -hmm. Det var sådan et, et... Det var sådan et rigtig grime-nummer. Det var jeg, ikke? fucking grime-nummer. Det, det er det var det. rigtig synd. <laughs> Hvad ja. hed det? Hedde det, det? Det hed Kom igen. Kom igen. Ja. Kom igen. Jeg kan godt huske ja. det. Vi har vi lige stået og snakket om beatet ude på Trappen. Lige præcis. Lige præcis. Um, var det, øh, altså da vi lavede det, jeg kan nemlig heller ikke selv huske. Jeg har godt tænkt meget over det her de her dage mm. efter, tænkte, at vi skulle have den her snak Så tænkte jeg, Hvorfor hvorfor var det egentlig vi valgte den ligesom sound eller sådan mm. ikke? Men jeg har svært ved også selv at fremkalde, hvad var det egentlig der var ligesom referencerne eller tingene, vi ligesom gik op i siden at det kom til at lyde sådan. Nej, no. jeg lige præcis med det der tror jeg tror sgu ikke vi har haft sådan en reference som sådan. Jeg tror bare at øh, jeg tror vi har inspireret hinanden på det tidspunkt. Jeg tror, det er bare, nok at, rigtigt. Jeg tror fordi at vi hvad jeg, hvad jeg kan huske, så er det ikke, fordi vi har siddet og lyttet til, øh, til gamle øh, grime sang og sådan noget. Nej, det er faktisk rigtigt. Har jeg aldrig... har selvfølgelig hørt grime, fordi jeg var... Men, det, vi... Altså, ja. men vi har ikke hørt det som... sådan, sådan altså, Nej, det er Der har aldrig været noget, vi har og sagt, åh, tag, du skal lige høre det her nye grime. nummer. Nej, det er faktisk her. rigtigt. <laughs> måske maksimalt lidt bars, ligesom ja, det ham præcis. her, han er sindssyg. Ja, det er Ja, okay, men det, men det, var jo også meget ånden på det tidspunkt, det der gør det selv, og Lidlænlig, det var jo også meget sådan, at vi startede, at ligesom, som jeg havde deband. et eller andet ghetto-kamera, jeg havde lånt fra en eller anden ven. Nej, nah, <lænlig> og... <laughs> lige præcis. <laughs> lige <lænlig> præcis. Du linkede os jo op på første gang med ord på gaden. Ja, det er rigtigt. Det, rigtigt, det var vores første release. Der var I med på fremad. som en, plade, som skulle handle om, hvem er den næste generation. I, jo øvrigt, tillykke for at være det mest streamede nummer på fremad pladen. Tusind tak. Jeg Tror, nok, tror nok til dags dato, det er det mest streamede. Tusind tak. Tusind tak. tillykke til ordet på gaden også. For... Tillykke, til dem også. Gang, gang, gang. Lige præcis. <laughs> ja, ja, det er rigtigt. Så der var lidt undergrundsprojekter og i noget altså, at få lavet et par ligesom, officielle udgivelser. Og mm -hmm. det var også deromkring, altså, det var jo lige omkring at Spotify blev en ting, og vi opdagede, at mm. hvis vi laver musik ude i studiet, så kan vi faktisk begynde at udgive det og sådan noget. Lige præcis. Jeg kan stadig huske den dag, hvor du sagde, at der kommer en ny streaming-tjeneste, den kommer op at køre her, sådan, og kører her om et par måneder, og det bliver det nye og alt det der. Og vi var bare det der og at lad os bare udgive på YouTube. <laughs> <Lad os> bare... <laughs> ja, det var tingene jo. Ja, altså, lige, lige det var præcis. Det. det var YouTube, du ved. er ja, klart. Det var Men det stort. gik stærkt, altså, så lige pludselig, så mm. kom der jo det der univers, mm. og nu der kender alle jo Spotify, check op for New Music Friday. Lige præcis. Apple Music, Title og hvad det allesammen hedder, lige ikke? præcis. Så ja, nu er det en helt anden ting. Nej. Men øhm, men ja, så lad os... Okay, lad os fordi grime måske heller ikke det vigtigste, fordi som du siger, det var ligesom vores tidlige... Og også for mig, selvom selvfølgelig jeg er noget ældre end jer, men ja, ja. det var et eller andet sted for mig også en, en form for start på der, hvor jeg begyndte at tage musikken lidt alvorligt som sådan producer, hvor ja. jeg kunne erkende, at nu er jeg producer, og det er det, jeg skal lave. Lige præcis. Fordi du havde Jeg kan stadig huske, jeg kan stadig huske da jeg fik den der besked af dig der i 2010-2011, der hvor du skrev til mig, at du havde at du havde tjekket op for vores musik, og du havde, du havde studie ude på Islands Brygge, ja, ja. og du gerne lige ville have os forbi, fordi du har også haft en længere pause. Sindssygt. Ja, det, så der har jeg ja, sikkert lige nulstillet stillet og tænkt, hvad sker med min livshed? Hvad er det egentlig, jeg har lyst ja, til? ikke? Du har også, også haft en længere pause, så så kom jeg ud med det jo. Ja. Og så, ja, så, så tog du faktisk bare fat der, så lige sådan, så har vi bare været prøver. Ja, det var crazy. Ja, lige præcis. Crazy. Og nu er den snart gået... Ja, 10, et år 10 år i hvert fald, ja. ja, et 10, ja. Det er 10 år. Det er vildt, man. It's crazy. og, og, og hvad hedder det, til dem, der ikke ved det, nu der er der ikke video på den her podcast, jo sådan, øh, hvad hedder det, nødvendigvis hele vejen, men der hvor, øh, C. se, han sidder til dem, der kigger med på video lige nu, det er faktisk sådan cirka det sted, hvor vi har stået indspillet siden starten. Ja, det er det faktisk. Så egentlig på en eller anden måde, så er det ligesom at være hjemme. Ja, vi har skiftet stedet nogle gange. Ja. Ikke? Herfra, her til så lidt herover, sådan. Ja. Men, ja det Men det er forholdsvis tæt på hjem. Jeg, jeg kan huske, at bordet her, det er faktisk... Nej, det er ikke det... Er Vel, det samme bor? er det, ja, du, det samme bord. Okay. Det er bare, at vi har frisket lidt op til Red Bull. Du okay, okay. Ja. Helt sikkert, ja. Men ja, jeg kan stadig huske det. Ja. Så jeg ja, er samme sted, og vi er her stadig og alt det der. Ja. Øhm. Men i den tid omkring, øh, omkring der hvor ligesom, DC havde sin tidlige start, det var på mange måder også der, som du siger, hvor streaming-tjenesterne mm. begyndte at begyndte, komme. Ja. Det var sådan helt nyt for os, og vi var sådan, wow, okay, mm. du ved, måske kan vi ligesom, du ved lave noget med det her ligesom. Nu havde vi prøvet at få lavet lidt YouTube-ting, og, ja. øh, og, og, og vi havde også lidt fundet, det var også der, hvor vi begyndte at finde ud af, at ligesom, man kunne lægge ting på Facebook, og så dele folk ja. og sådan noget. Ikke? Så det blev også, også pludselig, pludselig vores ting, jo, det der. Det var crazy. Ja. Og, og, ja, det, det, skete også ud af det blå, men gang I lavede den der Robin Hood EP, hvad var det, ligesom, der, var, hvad var det der lå til grund for det? For det var jo den tid, hvor ligesom, den der franske, europæiske ja. inspiration, mm. vi var rigtig glade for SCH, kan ja. jeg huske, og den, de der halvtempo flows er og alle de avancerede ting, han lavede. Ja. Det er meget tekniske ligesom, del af, af den der franske gaderap. Ja. Øhm, og på en eller anden måde, så fik vi jo også lavet sådan, synes jeg, vores egen lidt lyd, ja, eller et eller andet. det synes jeg bestemt, men Det synes jeg bestemt. Og også bare hele den der EP, du ved, det har, været, det har, det, det har, ligesom været meget dels fundament til, til alt det, vi har det vi har skivet. eller hvad, ja, er kommet videre med kommet videre med, Ja, lige præcis. Mm. Men der var også meget personlighed i jer dengang. Altså mm -hmm. det det, er det, der altid har slået mig, det er, hvordan at at nogen, de har jo brug for ligesom, at først og ligesom på en eller anden måde finde sig selv, og så op i løbet Nej. af 20'erne, så begynder de at være klar til at være en artist eller, Nej, eller Men præcis. på en eller anden måde, så har I ligesom, siden I var helt, helt små, små ja, ja. har I været DC. Ja, det har vi ja, selvfølgelig, man øh, ja, det har, det, har været den, det har været det sygeste jo nogensinde, jeg kan, jeg kan jo bare huske overgangen fra at sidde og indspille derhjemme på min øh, logitech Logitech, øh, USB-mikrofon, sådan hvor man trykker på den, og så lyser den grøn. Ja. <laughs> den koster måske 200-300 kroner. Du ved, jeg kan huske overgang fra, at ligesom fra den ting, ja. til at sidde og indspille der, og sidde og indspille i Outer City, og prøver prøve, ja. at, prøve at lade som om, jeg kan finde ud af at bruge en EQ, og ja, ja. du ved, alle de der ting der. Det er jo, selv. <laughs> ja, lige præcis. Indsp lægger beatet ind, men beatet passer ikke med tempoet, så når jeg putter effekter på, min echo, den er bare helt ud af takt, ja. og du ved, alle de der ting der, som jeg slet ikke har haft nogen forståelse for. Jeg kan huske overgang fra, ligesom, det, til at komme herud. Mm. Så du ved, det gjorde, det, gjorde, det gjorde alt jo. Du ved, du ved selv, hvor meget jeg, jeg tog noter i baghovedet. Ikke? Jeg ved, ja, fuldstændig. Ligesom, ja, ja, fordi du, på en eller anden måde, så har du bare altid haft den der evne, at du, har, du er ligesom sådan svamp, når det kommer til ja, viden. lige præcis. Jeg at, suger det bare til mig, ikke? Ja, det er noget, folk også virkelig skal vide om dig. Ja. er Ligesom det, du er en, der studerer ting, og hvis der kommer noget ud, for eksempel i din lyrik, så er det heller ikke... Altså, det er sjældent, det er tilfældigt. Nej, det er, sådan, lige lige er det, er det noget, du det bevægget, har tænkt over på flere vinkler og sådan lige præcis. noget? præcis. 100 procent. Mm -hmm. Og det var dengang, man begyndte at opdage, at I kunne det, selvom på det tidspunkt, der har I jo så været 15-16 år. I ja, lige præcis. Det passer meget godt, ja. Så det er bare for at sætte det perspektiv, så er jeg altså slut folkeskolealder her. Ja, lige, præcis. altså sådan, da I laver jeres første udgivelse. Og, ja. og samtidig, øh, ja, I var, varmer I ikke op på mellemfingers militant mentalitet jo, men... tur eller et eller andet den stil. Jo, jo, det gjorde vi, det gjorde vi. Det var Suf, der satte det op, jo. Det er rigtigt. Det var ja, Suf, big up til Suf. Big up til Han får <laughs> også lige en gang, gang, gang. <laughs> uh, jo, vi varmede op til, til drengenes tur. Ja. Uh, tilbage i, jeg kan ikke engang huske årstallet. Men det må have været 15, ja, tror jeg, da Robin HDP kommer. Lige af præcis. Det år, ikke? Hvor, ja. Ja, Ja, det var fucking, det var den sidste oplevelse dengang. Ja. Ja. Det, var helt, det var noget helt next level for os dengang. Ja, fordi mellemfingermusik var på det tidspunkt blevet meget etableret, og jeg ja. havde lige udgivet det her militant mentalitet, som var sådan en kæmpe album, og mm. øh, ja, et stort statement på mange måder, ligesom, ikke? Lige præcis. Æ, og øh, ja, så, så, det har været nogle vilde koncerter og sådan noget. Også ja. jeg noget live-erfaring, der så ja. kunne komme jeg lidt til gode senere, I guess. Lige præcis. Lige præcis. Det har også meget til gode, fordi at, øh det skulle ikke uh, lige så let at stå på en scene, som det ser ud til. Nej, og det opdagede jeg også det, på det tidspunkt. Det fandt jeg hurtigt ud af. Det var igen den der ud, det der med at gå fra værelset til lige pludselig at gå ud og være en ikke? Ja, ja, så lige pludselig så går der et år, og så står jeg og varmer op for ja, var, mentalitet på Ja, lige præcis. Det var en stor ting for os på et tidspunkt. Ja, tidspunkt. Ja. Det var fedt, mand. Men var, det gik godt, ikke? Altså, jo, det var jo. Øh, I kom, gjorde jeres ting. Det og, var en succes. Ja. Vi fik gennemført det. Det gav os noget blod på tanden. Ja. Og masser motivation. Ja, helt klart. Ja, fordi det var jo så også... På en eller anden måde var det den periode med ligesom den der lidt opvarmning, mm -hmm. debut-EP'en, og så var det der, sådan I, I begyndte at tage fart, både hver især, ja, og, og som gruppe også, ikke? Ja. Fordi det, der sker, det er så, at den sommer der... Mm -hmm. Der er på et eller andet tidspunkt, det, jo, det jo har jo alle, alle dage været normalt, når I har været herude, ja, ja. at I har shabab med i studiet. Og, lige og, så, så der kom gerne hvad det, et Forstækker. lille hold jo ikke? Ja. Men så en dag, så kommer I så kommer i renne med en ung gut, der hedder Ace. Ja, øh, lige præcis. Og hvad hedder det, ja, hvordan, fandt, hvordan huggede I egentlig også, øh, det, var jo også det var jo ligesom, øh, jeg tror det var den tid af vores liv hvor vi ligesom var gamle nok til at kunne ryge ind og sidde og alt det der. Så ligesom, der skete alle mulige ting i vores karriere, der også gjorde at vores, eksempelvis vores EP. Det er der EP'en, ja. bremset rigtig meget. Og der skete alt muligt, du ved, rigtig meget den der overgangsfase, ligesom puberteten og sådan noget, ikke for mm. os. Øh, og så, når man kommer ind i det der, du ved, når, man, når man kommer ind i, i det miljø, ja. så er det altså et meget småt miljø. Så alle kender, an, alle kender hinanden på kryds og tværs, så mm. vi har... Vi har haft en fælles øh, shabab, som vi har afsonet med, som har, han har siddet det der, ligesom har sagt til Ace på daværende tidspunkt, åh, jeg har, en, jeg har en bror for Sjælland, han er sådan og sådan, og han er dygtig, og sådan og sådan, og så har han sagt til mig, ligesom jeg har en bror for Jylland, han er, jeg sidder med ham her, og han er pisse dygtig og sådan noget, og, du ved. Og så, ja, det ene to det andet, og så linkede vi bare op med det samme, da vi, da vi begge to var på fri fod. Ja. Yeah. Ja, det er rigtigt. Og det var mm. derfor, at I var helt varme, da I kom ja, ud, og var i, altså, præcis. alle var i virkelig højt humør. Ja, lige præcis. <laughs> lige præcis. Det var nogle, det var nogle hyggelige aften <laughs> Og hvad hedder det? Var, det? var, det? der, hvor vi lavede jer? Mm. Ja. Og, og, no, og, nogle andre numre i den periode, ikke? Mm, jeg tror faktisk, hvis jeg ikke tager, hvis jeg ikke tager fejl, så tror jeg, at dig, mig og det, vi havde lavet jer først. Ja. Og så var Ace lige blevet løsladt og så sendte jeg det til ham, jo, så kan du ikke huske, han først startede med at sende øh, sit vers, som var øh, ikke så godt indspillet. Nej, han havde måske lige lagt det på en eller anden, ja, hvad det nu var. Ja, en eller studio hjemmestudie der i Vejle eller et eller andet. Ikke? Ja, ja. Og så prøvede du at pille lidt ved det og sådan noget, men så kom han jo forbi, og så tog vi den her, og så indspillede ja, han om. Ja, okay, så det er derfor, vi fik mulighed for ligesom, at lave det rigtig collab, ja. og vi lavede et nummer mere... Vi ja, vi lavede det ja, også. Ja, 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 præcis. Mm -hmm. Så vildtider. Ja, rigtig vildtider. vildtider. Ja. Og hvad hedder det? Og så fik vi det ligesom udgivet, Mm -hmm. øh, ja, og I har linket op med Ace der helt, på ja. den der helt analoge måde, men så kommer det ud og rammer YouTube og sådan noget, og så går det jo bare fuldstændig altså, mm -hmm. det var der jo ikke nogen af os, der overhovedet med. havde altså, Nej. forestillet os. Slet altså, ikke. Vi gør, gør det bare... Her. Ja, det er det, vi gjorde det, fordi vi elsker det, og vi stadig elsker det til dags dag, jo? Ja, men lige de numre, der, de, altså, det, det stak, det, stak, jo bare af ja. på en eller anden måde, og så har det bare været lidt vildt siden da, ja. øh, faktisk, ikke? Det har faktisk kun gå op opad. Ja. kun går Selvfølgelig er der, man møder, man bomber Modstand på vejen. Det er menneskeligt. Ja, og det kommer vi sikkert også lige hen til, når vi kommer lidt længere hen ja, i forløbet, fordi vi har virkelig haft... Vi har haft også lidt tilbagegang. Ja, ja, selvfølgelig. Ikke fordi vi behøver at dykke super meget ind i de hårde tider, for Nej. der er også noget af det, der er ikke, ikke er så godt til mikrofonen. Ja, ja, selvfølgelig. Det skal folk også vide. Men hvad hedder det... <laughs> men ja, altså vi øh, vi tager det vi kan. Ja selvfølgelig, ja, selvfølgelig. Du du. Til spillet. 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 Men vi nu vi altså vi er i den her periode efter ja mm. og vi har faktisk gjort det rigtig kort, fordi du har også øh, vi har også øh, glemt at snakke om uh, Harry og Moon og Louis, som også spiller en kæmpe rolle i. Ja, det burde vi måske lige <laughs> Under alle omstændigheder, så skulle vi ja, til Maltræk. Ja, <laughs> 100 procent. Meget tætte venner og huser, altså. Ja, lige præcis. 100%. Ja, altså, ja, de ligesom det, det faste kernen omkring ja. stedet herude, og det kan folk, der ser videoer fra studiet, altså studiet i den tid, ja. der kan man også se, at Louis, som, han laver ikke musik mere, Nej. men han figurerer meget i de år. Ja. O.G. Harry selvfølgelig. O.G. Harry. Moon. Som heldigvis stadig laver musik. Ja og selvfølgelig Moon Affleck, som også heldigvis stadig laver musik. heldigvis heldigvis ja hvad er dit forhold egentlig til dem fordi på mange måder altså folk kunne jo godt tænke fordi Moon og Harry mm. er lidt tættere på min alder end Daniel og dig er, så ja. folk kunne jo godt tænke at det var min connection til Moon og Harry der havde gjort at jeg havde mødt jer men det er jo faktisk omvendt ja lige præcis det er jo faktisk dig der har taget Moon med her ja. ja men det det var min connection til dem der har jo været meget på det her tidspunkt skal du tænke på, at når man er 13 år, og en person er måske 18-19 år, ikke, så, der, altså, så bliver det meget, meget, meget hurtigt. Du, der bliver en vis form for forskel, og ligesom, der kommer den der står på prøv, lille prøve ting. agtig så, for min, side af, at du skal tænke på, at jeg er opvokset med dem alle sammen, og de er alle sammen ældre end mig, så har det, der har været meget sådan, ligesom, åh, øh, oh, Moon, prøv, mal, prøv at prøve at tjekke den her tekst. Åh, oh, Harry, hvad synes du om det her? Åh, oh, Louis, hvad synes du om det her? Prøv, at, hvad, du ved, Ligesom jeg blev ved med hele tiden at prøve og prøve og prøve og prøve og prøve, og drengene var i gang, men de kørte på engelsk dengang ja, ja. jo. De kørte kun på engelsk, de var det der... Oh, hvis, du hvis, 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 hvis rappede på dans det var oh, Det vil det, vi ikke, det det. Vil vi ikke både, køre på. Både Moon <laughs> og O.G. Harry, hvis du hører dem på engelsk selv den dag i dag, så tænker man, Det er fucking man, sindssygt, det, of, yeah, ja, lige præcis. Yeah, det, det, er hjernet det. Men ja, så det har været mere sådan en ting, hvor jeg ligesom i starten, det var... Jeg vil ikke engang kalde det sparring, fordi de, de sparede ikke med mig. Nej, <laughs> det, nej, nej. det var mig, der ligesom kom til dem og prøvede at bare suge igen. Det der med at bare suge til mig, ikke? Ja, så de og var ligesom de ældre rapper i kvarteret. Lige præcis, sig. ja, yeah. ja. Og det, og det, værste er, at de kun nogle af dem, man. Du ved selv, hvor mange der er der, en mere end en håndfuld, mand. Ja. <laughs> skud til dem alle sammen. Ja, skud til dem allesammen. Så ja, det har været, det har været sådan noget, øh, hvor jeg ligesom... Jeg kom til dem og ligesom prøvede at få noget hjælp og alt det der. Ja. Æh, ikke fordi jeg prøvede at få hjælp med studietid, for det... Eller, ja, det havde du så. Ja, jeg godt. havde det, men det var, det var, det, var, det var, de har altid været en del af min musikalske oplevelse Og min musikalske livsvar, hvis man kan kalde det det. Ja. ja, fordi på en eller anden måde, så er det jo også dem, hvor at at man kan sige, selvfølgelig, jeg har jo også kunne have samtaler med dig omkring teksterne og sådan noget, ja, ja. men det er jo også rart at have nogen, der er tættere på kvarteret, især dit eget kvarter, som ved præcis, hvad du snakker om, mm. og som også kan gå ind og sige, har du lyst til at sige det her, eller vil du sige det på den her måde, eller ja. hvordan de nu... Så de har jo kunne coache dig lidt mere lidt lyrisk. Men det er vel også det, der har gjort, at du er blevet, selvom du også synger og har, mm. har flows, er også en stadig, det jeg vil kalde, en lyrisk artist. Ja, det føler jeg selv i hvert fald. Jeg ja. prøver i hvert fald. Jeg prøver, det er vigtigt. Jeg ja, lever op til <laughs> idealet. <laughs> ja, ja, lige præcis. Jamen, big op til drengene. Ja, altså, altså, og op til dem. Stor del af dig også. Kæmpe, øh, og, kæmpe. og din musik, 100%. Lige, lige præcis. Synsigt. De får lige sådan en ekstra... Ja. ekstra, ekstra. En gang, gang, gang på afslutningen. <laughs> øhm, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt vigtigt kapitel, og også... Øh, også en, en periode, som gav anledning til mange sjove, legendariske media videoer <laughs> mm, ja. ja, ja, de ligger stadig <laughs> go, Go freestyle og sådan noget. Lidt præcis, lige præcis, præcis. Det, det var også, det var... nu springer vi lidt rundt i det, men de der freestyle video der, du det var... Det er først nu, jeg kan se, hvor meget det har gjort for mig. Ja. Det var, ja, det var, det var... Det, jeg kan huske, vi snakkede lidt om det nogle gange. Jeg var meget oppe på det der, ligesom kan I ikke se ligesom, det ja, guld? Altså, ligesom, lige folk, de, de, går virkelig op i det, vi laver. Du ved. Og, ja. Jam, fordi det, det, gik op for mig, at da vi lagde mm. det ud, så var jeg sådan, what the f... Ja, lige lige præcis. Du var den faktisk, jeg tror... Du var den, der var mest bevidst om, omkring, hvad det her det kunne gøre for os i fremtiden. Fordi ja. jeg, kan, huske mange gange, hvor du har lavet det der til mig. Ligesom, øh, se, lad, os lige lave, lad, os, lad os lave en lille opdatering, hvor jeg var det der, ah, prøv mig, fuck, <laughs> fuck det der, vi har lige lavet en her for to uger siden, prøv mig, lad os lige, <laughs> lad os lige prøve. Der kan I høre det ud, jeg har prøvet, jeg har prøvet derude, jeg, jeg har prøvet <laughs> ja. at lave mere til jer. Men øh, ja, det var sådan, det var, du ved, det var, ikke fordi vi ikke kunne lige stå foran kamera, <laughs> men du ved, for os, det var bare ligesom, lad os bare lave musik, man, lad os ja, med, du ja, ved, ja. Nemlig, det der kamera, men du ved, det har gjort fucking meget, man, og det, det skal man, øh, det skal man holde fast i, det skal man holde fast i, det der. Men vi får alligevel en del bump på vejen stadig sted ja. i, i, i tiden fra jer kommer frem, Lige og så præcis. frem til ham der EP'en. Lige præcis. Hvor at det er en periode, der er præget af, ja, dels at ja, du er i den her tid, mm. hvor ligesom, der er mange forskellige ting, der spiller ind. Ikke? Lige præcis. Øhm, hvordan oplevede du den periode? Det var det, du lærte tålmodighedsbegrebet at kende. Ja, yes. det var det. Jeg, jeg, jeg tror det i hvert fald til mig, det der tålmodighed. Jeg lærte forståelsen af det. Mm, mm. Fordi det var... Det var jeg vil, ikke, jeg vil ikke kalde det en hård proces, fordi jeg har nyttet det under hele, du ved, når jeg kigger tilbage, så har der ikke været, du ved, det har ikke været andet end kærlighed til alle de ting, vi har gået igennem, for så mm -hmm, er du, men, 100%. Det, men i, i selve momentet, der, du ved, der, der, der der, har været nogle gange, hvor jeg har tænkt, wow, man, lad os lige have det, jeg har lige brug for en ferie, man, jeg har lige brug for, <laughs> <laughs> ja, lad os lige have det, det, og så plus, der har været nogle, det, der har været lidt afsoning og nogle varetægtsfængslinger omkring den tid, jo, der... der, ja. der der var en lille råd, ikke? Ja, det, vi, det var, vi havde lige en periode, hvor det var svært at ligesom, holde os væk fra vores venner i, ja, i, fængsel, ikke? Ja, vi har fået, jeg har også fået nogle gode venner jo i fængsels uh, skud til jer alle sammen. Uh, tak for besøgstilladelserne og sådan noget. Ja, det, det. <laughs> tak for at komme, <laughs> ja, det det. Det, på, ja, Så der var også hyggelige tider, jo, og jeg går også mm. ud fra, at det, har, at det har gjort, at du ligesom på en eller anden måde har, har sparet op til det der med at jamen EP'en den skulle være færdig og den Lige skulle præcis. ud og der er mange erfaringerne der ligger gemt i den EP en på en ja, eller anden måde rigtig meget rigtig meget øhm, men øhm, ja så altså jamen lad os da snakke lidt om ham der er se mm -hmm. øhm, netop gået guld du ved nu kan ja. vi se nu et par år efter ja. så ja igen tillykke til os og big up til os og alt det der men i den tid, da vi lavede den, det var ikke kun en nem tid. Altså, Nej. også hverken for dig personligt, ja, for mig personligt, for ingen af os, os der havde al vores liv, var, var op at vende i den ja, tid. Lige præcis. Men på en eller anden måde, så alligevel, så har vi fået... Vi lavet, ja, den. <laughs> ja, ja, den, den har, fordi øh, lytterne kunne godt lide den. Ja, ja. Kan vi se her nu efter, ikke? Eller øh, mm -hmm. nogle år efter. Øh, hvordan tænker du selv på den EP? Altså, hvad, hvad var dine tanker, da vi lavede den? Eller visionen for den til uh. For den kom jo lidt, løbende. Det var ikke sådan, så vi bare, at du kom en dag og var sådan, jeg skal lave en ep ham der se, det skal nej. se sådan her ud. Det var lidt noget, vi fandt ud af, ikke? Og ja, sådan... det kom løbende, meget, meget løbende, men du ved, vi, altså vi... Jeg tror, på en uge, syv dage på en uge, så har jeg, så har jeg siddet her ude i det her lokale, måske fire, fire dage om ugen, måske, ikke? Ja minimum, ikke? Ja. Så vi har, du ved, vi har bare arbejdet hver dag, arbejdet hver dag, og stationet en masse tracks. Jeg kan huske, der var en periode, hvor jeg sad herude og lavede musik. Jeg, lavede, jeg tror, vi lavede musik i hvert fald over et år, uden at udgive noget, du ved. Ja, ja. Vi har, ja, vi har bare sparet sammen. Vi har bare sparet sammen og sparet sammen, og jeg tror også ligesom, at i den proces, der har vi ligesom fundet ud af, hvem, hvem er jeg musikalsk? Ja. Du hjalp mig, du du, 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 det, kunne ikke, det kunne ikke være sket uden dig. Så ja, skud til dig. <laughs> skud til dig, men ja, det kunne ikke være sket uden dig. Og jeg tror, vi i hvert fald fra min side af, med hensyn til den der EP og ligesom formålet med den, det var... Jeg tror, vi var meget begge to bevidste om, at det var bare for at lægge en statement, at her ja. er jeg. Ligesom. Ja. Det, det, er mit fundament som personlig egen øh, soloartist, ja. Jeg tror mere, at det var sådan, det var, fordi jeg kan huske, at... Jeg kan huske, at vi gik ikke så meget op i streams dengang. Du Nej, ved, det, det var ikke... Ikke fordi vi gør det nu til dags dato eller noget, men... Øh, Dengang spiller det en mindre rolle end nu. Ja, endnu mere, <laughs> vi var endnu mere ligeglade med, ja, hvad folk, lige Ja, lige præcis. Men der har jo heller ikke rigtig været et hit på EP'en. Altså sådan, ja. det har bare været ligesom... Der har en, bare været syv gode sange. <laughs> ja, det var det, vi ja. havde i os. Og ja, og, og, og hvad hedder det... Øhm, jeg kan heller ikke huske, ligesom, hvordan at vi har nået frem til... Altså, fordi på en eller anden måde har EP'en jo endt med at have en meget samlet lyd. Mm. Men det er måske bare noget at gøre med det der, som du siger, at vi... Fordi det er jo ikke kun mig. Altså, jeg kan, man kan sige, jeg har jo produceret hele EP'en. Du har lavet hele EP'en jo. Ja, men jeg har jo ikke nødvendigvis lavet alle beatsene. Der er også masser af andre rigtig dygtige producer, der faktisk har bidraget ja, til den EP. Ja, er der øh, der er et par beats. stykker. er par stykker. Jeg tror, det er to, faktisk. Ja. Jams har lavet beatet til... <laughs> Jams har lavet beatet til vores sang. Ja. Og Salo har lavet beatet... To sekunder, mand. Nu skal jeg ikke... Den med dig, Foley, den er der... Det, det er, ikke... en for niveau. Det er det... en for niveau. Det er faktisk ikke Salo. Big til ham. Så jeg tror faktisk... Jo, det er kun det. det, det, Og så det, ja, den har du lavet. Det er nok rigtigt. Ja, det er sådan. Men jeg ja, big up til de andre. Ja, selvfølgelig. Man big up til dem alle sammen. Også Salo, selvom man... Øh... 100 procent. Ja, Salo <laughs> har lavet mange andre bangers til ja, han er dig. Så, ja, lige ved, præcis. Big up til ham også, 100 procent. Ingen tvivl. Øhm, men ja, ham der at se i en statement. Og det er noget, hvor folk de også begynder ligesom at få... Og inden op for, ligesom, det, det er måske der, man begynder at kunne lure, at for eksempel Mona Affleck og O.G. Harry har været ligesom, lige inden over din udvikling som person og som artist. At, ligesom, ja. øh, fordi man, det er der, du begynder at åbne lidt mere op for dit univers personligt, ja, og man kan ligesom lære dig, øh, hvor man kan sige, på en eller anden måde med DC, så har det jo vel altid været den energi, der er, når Danny og dig er sammen. Ja, ja det, er bare, det, det, det er sådan, det er, du ved. Ja. Er, er, du sammen med, er du sammen med mig i det i studiet, så er det så er det, du får, du ved. Ikke? Ja kan ikke sidde og lave en kærlighedssang? <laughs> <laughs> vi kan vi lave ikke noget kærlighed. kærlighedssang. Der er heller ikke noget kærlighedsgrime her. Nej, desværre. Selvom, <laughs> vi har prøvet ja, det. den, den der. <laughs> <laughs> Men um, hey, måske burde vi faktisk lige uh, også lige bare sådan så, at, um, at det ligger der til folket. Hvor, hvor stammer den energi, som dig og det har fra? Altså, hvor, hvordan er det kommet? Fordi altså, selv jeg har jo lært jer at kende, mm. som om vi sidder sammen ved hoften nærmest. Ja, lige præcis. Men det er, det er, det er bare sådan, der har været hele tiden, man. Vi har Det har bare, bare været helt livet. Ja, det har bare været helt livet. Og jeg tror kun, at øh, med hensyn til, at vi er kommet herud, og alt det der, jeg tror, vi har kunne kunnet ligesom, vende den energi, og for, ja. få lært at, ligesom, at komme ud med det på mikrofonen, og, Ligesom give en del af sig selv i hver sang, ikke? Ja. Fordi vi har... Der er ikke et nummer, når jeg tænker tilbage, som jeg ikke har lagt ind mit hjerte i. Du Nej, 100%. Altså. Det er også det, vi ja. kræver herude. Eller det er det lige præcis. Gårde, eller hvad man kan sige. Ikke? Det, det, det er den must herude. Ja, se. <laughs> ja. Til alle jer kunstnere derude. De er bare så i det. Husk det. <laughs> gang, gang, gang. <laughs> Men øh, ja, der er det helt fantastisk kemi. Og hvad mm. hedder det? Noget som... Som jeg, noget, som jeg synes, der er sjovt, det er noget, vi har lige lavet en paneludsendelse, hvor vi snakker om øh, den her nye gruppe i Swarl, og deres gruppekemi, og ja. det her med at, at, have en gruppe, hvor man også kan være solister. Mm. Og det er jo noget, som det og dig også har praktiseret meget, at ligesom, når, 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 D laver D solo ting, mm. så har han ligesom sin lane. Lidt præcis. Du får defineret din med ham der at se, men når I er sammen som DC, så er det sådan en unik ting. Ja. Du lytter til Spil. Har I tænkt over det der med, altså sådan bare, det har jeg ikke engang, jeg har ikke engang tjekke, om det er noget, vi skal mm. snakke om eller noget, men har I tænkt over, om der sker mere med DC? Det gør der, bro, man. selvfølgelig gør der det, men det, det, det har aldrig stået stille, vi har bare lige været på standby. Det er det. Der har været alle mulige ting, mand. Øh, helt fra, jeg ved hvor jeg skal starte fra, helt fra personligt til upersonligt, til øh, dybe, til, ja, til praktiske, ting, til praktiske ja. til, der har været alt muligt, der lige skulle falde på plads, der har gjort det lidt, lidt, Lidt besværligt mm. øh, med hensyn til prioriteringerne, men det er ikke sådan, det forsvinder aldrig. Det ved du også selv. Øh, så det, det er bare et spørgsmål om tid, og det, det er faktisk meget, meget, meget snart. Jeg ja. må bare sige det sådan. Tag jer derude. Tag jer derude, der sker noget spændende meget snart. Nu har jeg jo også sagt for meget. <laughs> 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 Vi biber den bare lidt af vejen. <laughs> <er> helt sikkert. Hvad <laughs> hedder det... Er, det øh... Ja, så der er, der er D's kan faktisk meget godt også lige at få rundet. Fordi ja. til dem, der ikke kender DC, så er det absolut noget, som hvis I har lært at kende C igennem hans mm. solokarriere, så bør I også tjekke op for bagkataloget, Fordi meget den tidlige historie ligger gemt. Lige præcis. Også præcis. i videoerne, men de nogle af dem findes, nogle af dem gør ikke med. Lige præcis. Man skal nok kunne finde den et eller andet sted. Ja, og jeg ja, bevares. Der er virkelig mange, der har været gode til at grave ja, dem fra. 100 procent. Um. Ja, nu har vi jo været omkring både lidt af det her med, hvem der er dine musikalske idoler, mm. øh, øh, ligesom, hvor din måde at skrive tekster kommer fra, mm. og, og ligesom, hvorfor det er, at, øh, at du kunne lave for eksempel ham der CEP'en. Mm. Øhm, noget jeg synes, der kunne være rigtig spændende, fordi det er noget, man har set i den senere tid, så har du haft det her samarbejde med Alrima. Mm. Øh, men faktisk, så, så det der med at se det europæiske sådan, mm. som helhed, det er noget, vi begynder på allerede omkring 2016, ja. hvor at, øh, ja, I, begynd, uh, I begynder at tage til Frankrig. Vi hukker ja. hugger op med drengene fra Deluxe, skud til Deluxe også. Skud til dem, gang, gang, gang. Og Jamel, hvad hedder det? Skud til Jamel for arbejde også. Hvad hedder Lidt det? præcis, men vi har ikke kørt så meget. Vores 100%. Og, øh, og allerede dengang, der begynder vi at få smag for det der med at, at tage ned til de andre europæiske lande og se, hvad de har gang i og sådan noget. Mm -hmm. øh, kan du ikke prøve at fortælle om, hvordan I oplevede det at komme, komme derned? Ud, ja, ligesom ud fra, fra, hvor vi var til dagligt? Jo, det er selvfølgelig, man. Øh, Det Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte fra. Det, jeg tror, det, det har været meget, meget... Det, det har ligesom, det har, vi har vægtet det rigtig højt, ligesom at kunne komme ud fra Danmark og prøve at lave musik, ligesom at prøve at... Hele tiden at skubbe vores grænser længere ud, og skubbe vores grænser ja, længere ja. ud, og, prø og prøve at arbejde i nye øh, omgivelser, og prøve at, du ved, det har, det har nogle ting, mig det altid har vægtet rigtig højt, og det, mm. vi har altid ligesom, øh, skal tænke på, vi, på der var kommet den der periode, hvor fransk musik blev fucking populært, ja. før, og selv før det blev populært, der lyttede vi også til det, det ved du. 100%. Øh, så ligesom, vi, det har været en kæmpe inspirationskilde for os, og vi har jeg tror, at det, det, har altid været sådan en lille, hvad kan man kalde det, sådan en lille bobo-drøm, du ved, sådan en lille drængedrøm. Ja, ja, ja. at uh, komme ned og hooke op og, med nogen i et andet land. Bare prøve at tage studie i Frankrig, du ved, det lyder fucking fedt, når man ja, ja, er 16 ja. år. Åh, oh, vi har lige været studie ja. i Frankrig, <laughs> <laughs> vi har lige Men I gjorde det rent faktisk, vi gjorde da ja. I var 16 år, eller, ja, jeg kan ikke huske, hvor gammel 16, var. 16, Ja, jeg, jeg, var 16, det var 17. Okay, hvor Så ja, vi, vi tog derhen, og vi fik lavet lidt musik, vi fik lavet nogle musikvideoer, Foråret og de fik også lavet en musikvideo eller to. Ja, øh, ja, ja Bare bar kæmp. Ja. Præcis, vi sagde det i kor. <laughs> ja. Så det var, det var kæmpe. Det ja. var major key. Hvordan huggede I op med... Var det, var det Krillino? Ja, Krillino. Lige præcis. Var, det, var det bare sådan en... Altså, var det bare sådan noget Instagram-type? Ligesom, I, I, har bare været interesseret og fundet ham? Og ja, så... lige præcis. Internet er vores bedste ven. Jeg tror faktisk, ja. at, at på tidspunkt, det tidspunkt, der har slet ikke været nogen former for relationer overhovedet. Men vi ligesom, vi var i, Der var et tidspunkt, hvor han var han var ligesom på samme lane som os. Yeah. Bare i Frankrig, du ved, også ligesom på den der come op ting og alt det mm, der, ikke? Mm, mm. Så jeg, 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 tror bare, at den lå lige til højre benet, at vi, vi, vi kontaktede ham. Ja. Yeah. Og så, så gav det på det, og så tænkte vi, ved du hvad, lad os bare tage dig ned, men det, var, det skete faktisk meget hurtigt. Ja. Yeah. Og det var sådan, uden nogen rigtig faste aftaler, du ved, det var bare sådan, at I kommer bare forbi, hvis jeg har lyst. Jamen okay, vi kommer bare forbi her her. Ja, okay, mere end velkommen. Og så kom vi derned, og så skete det. Yeah. Ja. Sindssygt. Så mm -hmm. det, man kan sige på mange måder, så det har måske været forstadiet til det, som vi måske lige kan høre lidt mere om lidt senere mm -hmm. med Alrima, som ja. hvor du her i moderne tid også har lavet nærmest det samme nummer, lige bare præcis. noget mere planlagt, og ja, den, mamma, på ja. den måde, når efter ham der se var blevet voksen. Ja, lige præcis. <laughs> <laughs> øhm, ja, men spændende år og, og fed udviklingsår der efter jer, ja, og, og ja. hvad hedder det, der sker en hel masse ting omkring ham der CEP. Lige præcis. Øhm, og, øh, ja, og så sker der også det på et tidspunkt, hvor, øh, og det er, en, det, det er nogle momenter, som jeg desværre kan huske alt for godt, fordi der er jo på et tidspunkt, hvor at jeg skal have fat i dig. Mm. Jeg kan ikke rigtig få fat i dig. <laughs> og øh, til dem, der ikke har været inde i systemet, ej, det skal vi måske ikke komme ind på, men det var i hvert fald lige pludselig svært at få no. fat i dig, lad os sige det sådan. No. Og, øh, og det var der en masse årsager til. Mm. Og, øh, så derfor er der en lang pause lige, lige præcis. Lige omkring i den tid. Der var en rigtig lang pause. Ja. Og, under og, det den, var lige omkring Plade eller krone og under den, det der skulle jeg sige, un, under den pause, det der halvandet over to år næsten, der, der udgav vi jo Plade eller krone. Ja. Og så var vi faktisk bare på pausetilstand tilstand ligesom, ja. Ja, i en Mulde meget sig. lang periode. Ikke? Og så gik vi bare arbejdede på os selv og gjorde vores egen ting, du ved, ikke? Ja. Ligesom, der, der, var alle mulige ting, man. Det, det, er, det, det, det er sin helt egen snak, ikke? <laughs> fuldstændig, fuldstændig. Det er men egen men egen det er jo på mange måder er det jo i den periode, at, at ligesom, hvis jeg sagde før, at du havde, der lærte du tålmodighed, mm. der fik du en forsmag i hvert fald, så her, der bliver du tvunget til at lære, hvad begrebet tålmodighed virkelig handlede ja, om, og hvordan man sætter sine ambitioner på pause, mm. selvom man ikke har lyst overhovedet. Lidt man er præcis. helt varm, klar til at gå i gang med europa <laughs> verden og, og så, så får man at vide, at det kan man også godt, man skal bare lige vente lidt. Du skal bare lige vente, lige præcis. Og det var det, der skete? Ja. Og så, da ventetiden var over, så kom jeg tilbage helt varm, helt frisk, og så linkede jeg op med Branks. Ja. Yeah. Øh, en, en, dag efter, jeg var tilbage. Ja, yeah, det var sådan noget, ikke? Det var meget, meget hårdt. Det var jo rigtig mening, den der sang bare skulle på SoundCloud, jo. jeg ville lave det der ligesom, øh, jeg er tilbage, jeg er tilbage, det, det, det ikke? er ikke? Ja, lige præcis, men... Øh, jeg kan huske, du, du, var meget, du var meget begejstret for den. Der var mange du var med, folk, der var tæt med mig rundt omkring mig. Der var det der Roman, ja, ja der, frisk ud. Den, ja, lad os, os få energi ud til folket. Du har været lige væk i lang tid. Lad os give dem lidt musik. Lige præcis. Og, og, og det, folk kunne også godt lide det jo. Altså, lige, den, de, de der, altså lige den periode, der, havde, ja. du, der havde du virkelig den der energi fra, at du havde opsparet ligesom noget lige sult og sådan noget. Ikke? Lige præcis. Og så skete der det jo, at øh, jeg fik... Øh, lad os bare kalde det bøvl. Jeg fik lidt bøvl på... Øh, <laughs> i papirarbejdet med... Jeg tror, bøvl i papirarbejdet. Ja så jeg, jeg, fik, øh, desværre, jeg, fik, desværre, jeg udskudt albumet. Ja. I hvert fald et år. Ja. I hver, ja, et år næsten. Lad os ja. bare i, i, hvert fald otte måneder ja. længere end forventet. Men det var det album, som var ligesom et resultat af hele den her lange ja, lige præcis. Pauseperiode. Lige præcis. Og det er også derfor, det endte med at hedde tålmodighed. Lige præcis. Men man, man kan så sige faktisk ikke ærligt, ærligt du, du er albumet ude, nu er det, hvad det er. Jeg snakker, jeg, jeg gør det her for jer, forstår du? Alt, hvad jeg gør, det er for jer, det er for kulturen. Øh, lad os bare kaste kortene på bordet. Alle de sange, jeg har hørt med hensyn til Jailhouse, dem, der ved det, Bando, Fokus, det var rigtig mening at på daværende tidspunkt, at øh, Fokus skulle være lige efter Tolmod. Jeg havde, jeg har tracklist og med sted, min telefon ligger derude. Du ved, alle de her numre, det var jo rigtig mening, det skulle være en del af min, mit album. Ah. Så Jailhouse var første single for, for tålmodighed. Ja. Og så dem, der ved, det var anden single for tålmodigheden. Okay. Og så skete der bare det sidste. Og <laughs> ja, ja, så gik der papir og, ind. og så gik okay. der papirarbejde ind. Okay, okay, okay. Og så okay. blev vi forsinket, og så blev jeg nødt til at lige at fire nye sange op, og så skal man i, i studie, og så skal man arbejde, og det kræver også mange timer, og så lige pludselig så, så sidder du så meget med noget, at du lige pludselig begynder at tvivle på det, og du ved, der, der har været en rigtig masse overvejelser omkring det, men vi, vi endte med at gå med tålmodighed, 12 sang, øh. Men det er, også, det er også et godt statement, synes jeg, også for mm. ligesom at sige, at øh, selvom at du har lavet mange flere sange så giver det jo mening at ligesom altid at begrænse sin taletid og ligesom sige tålmodighed det handler om de her 12 sange. Lige præcis. Og så kan der altid komme mm. nogle andre sange og noget altså i eftertiden eller sådan, ikke? Ja. Øhm, ja men det, er jo, det synes jeg bare viser helt perfekt, hvordan at tålmodighed altså, albumtitlen er så fortjent. Ja. Fordi det er, der er bare ikke nogen lige vej til at gøre det her, uanset om man tror, ja. at der er eller ej, og nu tror man, nu er man på vejen, ja. så finder man ud af, at der er lidt sving til højre, og tager lidt år. Ja, lige præcis. Og det er, jo, det er jo det, du så også har oplevet. Ja, her. Selvom du har siddet sikkert i den første lange pause her, og, og mm. tænkt helt for dig selv det meste af tiden. Ja, ja. Og tænkt, nu kommer jeg ud, så gør jeg det her, det her. Mm. Så kommer du ud, så finder du ud af. Så er det bare, det, ikke, det kan man bare ikke gøre. Der kommer jo helt nogle <laughs> problemer lige pludselig. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Men, men altså, når det så er sagt, tålmodighed er stadig et rigtig godt album. Tusind tak. Og, og, tusind og hvad tak. Hedder det, og meget dig også, ligesom ham der. Ja, bare inden, på en anden, som, jeg synes bare for en anden vinkel måske. Det ikke? kan jeg godt forstå, 100%. Ja. Det, er, det, er, en helt anden se, ja, ja, der ingen tvivl. Kan, man sige, kan du sige noget om, hvad det er? Hvad gør det anderledes egentlig? Altså, fordi jeg har jo for eksempel ikke produceret tålmodighed. Det Nej. var jo ligesom noget, vi har aftalt på en måde. Ligesom, ja, den holder jeg mig lige... Ja, ja. Jeg springer lige over her. Den der, fordi der var jeg meget på... Jeg arbejder på overtid der, og du havde dine egne ting også kørende og sådan noget, jo, ikke? Mm. Øh, så jo, hvad, hvad, hvad jeg har gjort mig tanke omkring det? Jeg tror, det var, det var ligesom mere for at vise, at okay, prøv at høre, jeg står den sammen, men jeg har bare opgraderet stilen det ligesom. Ja. Øh, der, der, har, der er meget, meget mere melodier. Der er, meget, der, er, der, der er nogle meget blødere ting, ja. end folk har forventet. Ja, nogle modige ting, synes jeg godt, man kan tillade ja, sig at sige. ja, det kan man godt kalde det, fordi det, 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 det du ved, folk, der kender mig, ved, at jeg elsker den der slags musik. Ja inde, du ved der er, det, det, det er mig, du ved Det er en del af mig Men øh, Det der med Ligesom at vise det frem på den måde Som jeg føler Som, som jeg føler Eller som jeg i hvert fald prøvede at gøre I tålmodighed, Det var nyt for folk Det kunne ja. jeg godt mærke Jeg kunne godt ja. se for folk At det var lige Jeg ved ikke Det er ikke en stor mundfuld det, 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 Men det kom bag på folk Folk ja. har ikke set det der ligesom fra mig, ikke? Men måske de havde forventet, at, at du ville lave noget, fordi det har jeg nogle gange hørt folk sige mm. om dig, at de ville måske have forventet, at du lavede noget mere hitlisteragtigt, eller noget mere ligetil. Lige præcis, men det kan jeg ikke prøve det møde. Det, det, <laughs> det er også derfor, jeg synes, ja. det, at jeg er glad for, at, ligesom, at vi kunne have den her snak foran folk, ja. fordi at ligesom at folk skal vide, at det er ikke lige til nødvendigvis ja. med dig, men det som det mm. er, det er, at det er meget dig. og det kan man ikke tage ud af det. Det kommer man aldrig til at kunne tage ud af ligningen. Lige præcis. Jeg tror, jeg, vil, jeg tror jeg, jeg, i, musik, man, der, det, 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 er lige for, jeg vil kalde mig en autist, man, fordi jeg, jeg, jeg vægter, altså, jeg kan, Hvis du sidder i studie med mig til, hvis der er en producer derude, der jeg lige pludselig havner studie med dig, ikke? Du skal nok få din stress. Fordi, <ossen> fordi jeg, jeg, jeg går op i alt for high hats til kicks, det ved du selv, prøver man. Til <buffet> yeah. kicks, til snærser, til alt, du ved, det, det, vigtige for mig er bare, at jeg er tilfreds med det, og jeg føler, at jeg har skabt en vis form for kunst. Mm. Ja, og du kan også altså, mm. både producere, og du ved meget melodi, ja, og lige præcis. Og meget altid, ikke? Ja. 100%. Så, så, nogle gange går der også bare lidt det der OCD i den fra min side af, hvor jeg bare ligesom, jeg, jeg piller og klipper og klistrer ved nummeret, bare indtil, at der ikke mere, der er ikke mere sjæl i sangen, det, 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 det har jeg jo også selv været skyld, skyldig yeah. <laughs> i flere gange. Så på den måde der, der minder vi jo rigtig meget om hinanden, no, må jeg lige sige. Lige præcis. Øhm, men ja, så, altså Tålmodighed-albummet. Mm. ting og, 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 og hvad hedder det? I, i den her tid omkring øhm, overgangen til ligesom, dit første fuldlængde album mm. osv der øh, bliver du også, øh, hvad hedder det, ja, du bliver signet på Def Jam Danmark. Ja, lige præcis. nyopstartet, øh, spændende nye. selskab på det tidspunkt. Lige præcis. Øhm, og, øh, og får noget ny energi der. Ja. Det bliver øh, ligesom nye samarbejdere, ny lige energi. Præcis. Det var spændende. Lige præcis. Og, øh, og så er det jo, vi kommer til det her med Al Rima, som jeg synes er meget sjovt, fordi jeg mm -hmm. kan godt lide den der tendens, og det er også noget vi har snakket om, når vi har lavet de her paneludsendelser, ja. at... Øh, at, at øh, danske artister, de stræber efter ligesom det der med det europæiske og ja. sådan noget. Så kan du ikke fortælle om, hvordan det valget faldt på ligesom at prøve at kollabe med Alrima og sådan? Jo, øh, igen, med hensyn til Alrima, ved, jeg tror ikke, der er en pakke i Danmark, der ikke kender ham. Du ved. Han er bare sådan en Instagram-ting. Han er, har er, øh, først og fremmest også været på Def Jam i Frankrig. Mm, og, mm. og øh, og udover det, så, så, var der nogle døre, der stod åbne der. Ligesom fra ja. for, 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 mit bagland via til hans bagland. Ja. Så det gjorde det, det gjorde det meget, det gjorde det faktisk forholdsvis nemt at få sat det op, og det, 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 det var meget lige til. Det var meget fra den ene dag til den anden, at ligesom, hey, hvad synes du om det her? Skal vi gå med det her? Ja, lad os gøre det. Okay, fair nok, helt sikkert. Og så skete det bare. Hvordan føler du, at han, Altså, fordi en ting er selvfølgelig, at, og det er super vigtigt, når man har med internationale samarbejder, at forretningsetikken og alt det her er det mm. samme. Og der er det selvfølgelig fedt, at du tilfældigvis er på det samme type sub-label, som han er på et andet label, ikke? Mm. Men hvad med det kunstneriske? Altså, hvordan ved man ligesom om... Altså, selvfølgelig, du ved godt, altså, men kan, øh, hvordan kommunikerer man omkring, hvad man godt kan lide og sådan noget? Øh... Er det til at finde ud af, ligesom, hvad... Det der hvad? Det der er med de der franskmænd jo, det er, at de hader engelsk, ikke? Ja. Så ja, det lidt, der var Ja, opstod, det er ikke så nemt jo. Der opstod nogle problematikker i ny og Næ, i, ja. i, i forhold til, da vi var i studiet sammen og sådan noget. Men man kan så til gengæld også sige, at den her sang, den lavede vi jo før vi mødtes. Ja. Jeg havde min del, jeg havde lavet det og alt det der, og så sendte jeg det afsted til over til ham, så fik jeg verset, og så mødtes vi efterfølgende. Okay, så internettet var jeres bedste ven, men du ved, nu har jeg også linket <laughs> ja, ja. op og så videre. Og så lavede vi musikvideoen, og dagen før vi lavede musikvideoen, tog vi faktisk også i studiet, bare ligesom for bare lige at sidde sammen og få den der vibe. Ja, og sindssygt. vi åbnede projektet igen, og hvis vi følte, der var et eller andet, du ved, nogle adlibs, øh, al havde nogle ting, han gerne ville rette i sit vers, og der var nogle, øh, der var nogle øh, undertoner, der var alt muligt, du ved, så det ja, var... så I fik nuttet nummeret sammen, ja. før det kom ud, og så videre. Lige så det er ligesom blevet et rigtigt kollap, hvis ja. man kan kalde det det, altså ikke fordi det... Nej, På en nej. måde er det jo ikke mindre rigtigt at gøre nej. bare over internettet, men alligevel, ikke, det, gør, ja. det giver et eller andet til nummeret. Lige numre. præcis, der blev, der blev givet hånden og det hele, du ved, det er vigtigt at lige kigge hinanden i øjnene og, I kigge hinanden i øjnene, og give hinanden hånd, ikke? Ja, ja, 100%, det betyder ja. meget. Det betyder meget for, hvordan man føler, man kender personen. Lige præcis. Okay, vi er ved at være imod enden af interviewet, men jeg har et enkelt sidste punkt, jeg rigtig gerne... Ja, selvfølgelig. Øhm, Den runder vi. Og jeg synes faktisk, at øh, jeg synes faktisk, at det leder godt hen til det, det der med Rima og det internationale samarbejde, fordi... Det, jeg ved ikke, om du har et langt svar på det her. Okay, fint. Men jeg, som jeg ser det, så har du altid været en, der stræber efter mere ja. i musikken og i at mm. udvikle musikken, og det er ligesom kernen mm. af det, som du som artist er blevet. Ja. Øhm, hvad vil du sige er målet med din musik? Altså sådan, hvis du ser på den lange bane. Nu er du, nu er du kommet rigtig godt i gang, kan man ja. sige. Debutalbum ude, du har samarbejdet med internationale artister, mm. du har prøvet at være med i videoer og, ja, ja. og alle mulige ting i den her alder, du har nu. Ja. Men hvad er målet med musikken så? Mål. Uh, her, man. Øh. Målet? Uh, Målet mand. Målet med min musik? Jeg tror... <tryk> det må være det, er, først, og fremmest, først og fremmest at komme ud med alle de ting jeg har på hjertet ja. det, er, det er rigtig vigtigt for mig fordi jeg har det, det jeg kunne ikke uden musikken uha man jeg ved ikke ja, gang, det er din jeg, ventil til ligesom at ja, udtryk lige, lige, præcis det er min ventil til udtryk og uden musikken jeg ved sgu ikke engang hvor jeg har været hen jeg ved ikke om jeg havde... jeg ved ikke jeg ved det ikke engang ja, man. men nej, øh, med hensyn til min Mål som sådan, det er selvfølgelig først og fremmest at komme ud med det ting, jeg har på hjertet. Yeah. Det er at motivere folk omkring mig til det bedre. Mm -hmm. øh... Det er måske også når du har samlet op fra ja. det der med, når du selv har haft så mange udfordringer mm -hmm. med karrieren, og det var svært at komme i gang. At man ønsker det samme for... Altså, man ønsker jo ikke det samme mm -hmm. for andre, eller... Ja, lige præcis. Løft folk. Øh, motivere folk. Øh, også bare ligesom at... Du ved, man ved aldrig, hvornår det, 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 den sidste sang bliver sunget. Ikke? Så yeah. det er også fedt at have ligesom en, en vis form for bagkatalog, altid at kunne gå ind og tjekke og op på. Og, og så er der også for mig personligt igen, jeg er en musiknørd, ikke? men for mig personligt du ved, så er det også bare vigtigt at lave noget musik, jeg kan forholde mig til 120 procent. Yeah. Jeg bliver nødt til at være hulløs ærlig i forhold til, hvad, hvad, når jeg laver en sang i forhold til, når jeg laver en feature, i forhold til, det er derfor, du ikke, det er derfor I derude ikke ser mig lave sang med alle mulige mærkelige mennesker. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke, fordi det her musik, det er alt for mig, forstår du? Det, ved? det, er, det er ligesom, når jeg, hvis, hvis du får 16 af mig, så får du en del af mit hjerte, forstår ja, du? På den måde, 100%. Ikke? Ja, så det er derfor, at, at selvom musik selvfølgelig også kan, og det har vi jo også snakket om nogle gange, hvad forskellen mm. på ligesom, den del af musikken, der er underholdning, mm. og så den del af musikken, der ligesom er ikke fordi underholdning ikke også er kunst. respekt til alle sammen derude. Præspekt, men præspekt. der er også øh, en kunst i at beskrive sin virkelighed. Og ja. det er det, det, jeg føler, som du laver. Lige ikke? præcis. Det er i hvert fald det, jeg anstrenger mig for at kunne gøre. At ja. Du ved selv, hvor meget vi har vægtet det der tidsløse musik der. 100 procent. Jeg tror, 100%. det er ligesom har været motto herude. Ja, men det. det synes jeg også forklarer på en måde for folk, at øh, hvorfor, at hvis de kan lide det musik, at så de føler, at de lærer dig bedre at kende. Fordi mm. at, øh, den er faktisk en repræsentation af, hvordan du tænker på en eller anden måde. Ja, lige præcis. Lige præcis. Okay. Du sagde det selv lige i starten af interviewet. En af dine største inspirationer. En af, altså, øh, på mange måder grundlaget for, hvorfor at man begyndte at synge som rapper ja, i spillet. Ja, lige præcis. Fordi vi, på en eller anden måde, så var det naturligt nok. Altså sådan, hvis jeg havde spurgt en rapper som mm. altså 10 år før dig, ja. om, vil du ikke synge har auto -tune på, og have noget autotune på? Så ville folk være sådan, nej, nej. nej bro, det vil jeg ikke. <laughs> ja, det, det. det vil jeg slet ikke. Ja. Men for jer der var det anderledes. Ja, lige der var det, åh, oh, lad os finde en god melodi. Vi har, vi har hørt Kim Larsen her. Ja, ja, lige altså, lige sådan, præcis. op til Kim Larsen. Ja, altså, Skud til ham, gang, ja, gang, gang, gang. Hvad hedder det? 100 <laughs> Så, øhm, ja. Kan du sige noget om Akon, og hvad han har gjort for dig, sådan i forhold, altså for at forme din sådan, lyrisk, melodiske ting? Jeg tror, jeg tror hvis jeg... Hvis... det er mildt sagt, men øh, jeg tror, Akon har... Min lyd, ikke? Der, der spiller han en meget større rolle, end hvad folk lige går og tror. Øh, jeg elsker, jeg har altid elsket musik. Jeg har været den der type, der har... Før, før jeg havde en computer, hvor jeg, jeg kan huske, at jeg lige fik fat i sådan, sådan, jeg, en walkman, hvor jeg gik op, og jeg lagde min telefon. Jeg stod op klokken hver dag klokken 6 om morgenen for at høre det der morgenmusik øh, i MTV og sådan noget, ikke? Ja. Jeg tror, det var MTV dengang. Ja, det var da der kun var musik på MTV. Det var de yeah. gode dage. Det var, det var de gode dage. Skud til de gode dage. Skud til de gode dage. Du ved, ja. altså, jeg, kunne, jeg kunne så bare sætte min telefon lige op ved, op ved TV'et, og så bare kunne jeg lade den optage tre minutter ad gangen. Lige så snart sangen er færdig, så stopper jeg, bum, omdøber den til, lad os bare sige, at jeg hørt den the club. 50 Cent, G-Unit, den club, du ved ikke. Yeah. Videre hurtigt. Den der, du ved. Så det var sådan, du fik dit sang? Det var sådan, jeg fik min sang, du ved. Jeg har altid elsket musik, og jeg har altid elsket musik, for jeg vidste, hvad folk sagde. Jeg har bare, du ved, jeg tror, det, det der har været meget med Akon, det har været ligesom hans melodier. Ja. Hans, hans, du kan mærke, ligesom, han giver dig en del af hans hjerte, når han synger, mand. 100 procent. Føler jeg ja, i hvert fald, ja, ikke? Crazy. Ja, man har bare den der indlevelse. Mm, lige præcis, og jeg tror, det er det, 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 som jeg altid har elsket ved ham. Jeg tog til hans koncerter den der koncert, han havde i København. Ja. Jeg tog derhen, for jeg var en lille lort dengang. Du ved, jeg kunne ikke engang forstå engelsk. Jeg ved, ja, det gik først op for mig, hvad Akon sang om. Måske da jeg, du ved, jeg kom i puberteten. Ja, ja, det var først senere. <laughs> ja, ja, det var først senere, du ved. Men jeg har altid, du ved, jeg har altid følt, at jeg kunne forstå ham, uden at kunne forstå ham. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, og det, jeg tror, det er det, der har gjort det. Ja, spændende. Han er faktisk den eneste artist. Jeg fanboyer ikke engang Park, men al respekt til ham. Jeg fanboyer ikke engang Biggie lige så meget, som jeg fanboyer ham. Jeg fanboyer ikke nogen, faktisk. Big <laughs> Udover Akon. Akon, ikke ja. big ting. Men ja. Med det sagt, har der at ja. se. Tusind tak, fordi du kunne komme. Tak inden. for, at jeg måtte komme i Nelskobro. Det er en fornøjelse at være her. Sindssygt. despatch